Hej tyreven, velkommen til kanalen. Dejligt, at du tjekker ind. Det er jeg så glad for. Vi skal til at læse dine forår her. Du er jo så enten tyr... Jeg får simpelthen klø i næsen, så måske er der en af jer, der lige har sådan noget allergi, så vi er ved at døje med, eller et eller andet. Tak for det. Men ja, og mine øjne klør lidt og sådan noget tyr. Så yes, lad os lige se her. Du er enten tyr i din sol, din måne, din Venus, din Jupiter eller din ascendant, eller også er du interesseret i en tyr. Og derfor tjekker du ind for at se, hvordan for, hvad går tyren lige og dimler med i øjeblikket. Alle velkomne. Ved, at det her det er en fællesfri læsning. Jeg er intuitiv mediator. Så jeg downloader alt muligt energi, om det så er fra den ene eller den anden side. Så tag, hvad der resonerer. Det er, denne læsning er for alle. Muligvis vil du stå stærkere eller genkende dig selv stærkere i enten din sol, måne, Venus eller ascendant. Så, tyr, der er et vældig godt humør rundt om dig eller inden i dig i øjeblikket. Lad os lige se, hvad det handler om. Mod, outdoors og fulfillment of wishes. Så det er altså en, som har taget springet ud i teltet, og som altid har drømt om det, alene i vildmarken eller sådan noget, for at vide. Denne her total tyreglæde ved at være udendørs, ved at mærke sine sanser, blæsten, lugten, lede efter maden, rutinen, bruge tid på det, pumpe, den der opfærd, noget med at pumpe, du pumper, om det så er sådan et stort, jeg ser sådan lige pludselig sådan et stort hoppeland, eller hvad hedder sådan noget. Altså, alle de her ting, legen, glæden, mere den, altså den kreative, frie leg, børnelegen, skovturen, adventures, langt mere end det seksuelle og maden lige i øjeblikket. Det vil sige, det føles som om, at tyren bare har fået et ordentligt smæk med Mars på, og så bare er afsted ud over, ud og være, altså være der, får jeg at vide. Lyngen er lilla. hører jeg Alice Sørensen, jeg ved ikke om du hører den lige nu på din radio, eller om det er en sang, som gør noget for dig. Noget med lyng, noget med Vestjylland, noget, altså hedevandren, alle de der. Jeg får den her glæde ved det lange stræk. Måske er du, går du Kongevejen, eller hvad hedder den der pilgrim. Der er i hvert fald det her lange stræk fra tyren lige nu. Du går totalt rent igennem tyren, så jeg håber selvfølgelig, at det resonerer. Like, subscribe dernede. Tryk på den der klokke, så du får at vide, når jeg går på. Jeg tænker at lave den her kanal til sådan noget mandag, at jeg sådan går live på om mandagen. Så kan man ligesom lave et kollektiv derinde og skrive i chatten og stille nogle enkelte spørgsmål, sådan nogle ting der. Lad os se. Tyr. Det her er et intuitivt oplæg, hvor den første række er ligesom sådan dig, og så er der situationen, og så er der, hvad siger guides. Men til at starte med, jeg kan ikke huske, om jeg viste dem, eller om jeg bare gik i et, så er det her ligesom oplægget mod outdoors og wish fulfillment. Jeg får det her hobo, altså jeg får den her glæden ved at være... hjemløs, altså, eller den her løsrivelse, den her eventyren, ikke? Weird for en tyr at være hjemløs, men der er et eller andet her, lad os se, der er 8, du står et øjeblik her, der er masser af kommunikation, modig kommunikation. Du har måske lyst til at skrive noget, eller udtale dig om noget, som du før har haft holdt lidt nede, holdt lidt hemmeligt. Men du kan mærke, at det er The Empress, så der er altså Victor, eller der er meget kommunikation, der er Empress, og der er Death. Så det er en total transformation ind i denne her Empress-tilstand, som jo er tyr. Det er dig selv. Du står rigtig stærkt nu. Du er omsorgsfuld. Du er caretaker. Du har trukket dig lidt ind i dig selv.
I stedet for at være ude og jage, så har du mere lagt energi i at sådan trække dig lidt ind i dig selv, netop også, jeg får hele tiden den her mig energi, mig ude i skoven. Det kan være, du laver sådan nogle nattesidninger, det kan være, du er med i sådan nogle heksecirkler, hvor det rigtig meget handler om, ikke gruppen som sådan, men at sidde ude alene, finde mod til at gå ind i mørket alene, velvidende, at man selv, du selv er Empress, der hvorfra alting opstår, alt kreativt opstår inden fra dig, Tyr. Og det kan være, at der er masser, du har så mange options, at der er rigtig mange, der retter henvendelse til dig, fordi du er super magnetisk lige nu, det er sådan, du tiltrækker virkelig, virkelig mange, mange folk. Og modet til også at gå ind i det her store hamskifte, som jeg ligesom får fortalt omkring dig. Jeg håber, det giver mening, Tyr. Situationen er det her udendørs med det friske luft. Og hvis du ikke allerede er derude, fordi du godt ved, at du er draget til det, kald til det, er fordi du kan smide din stress af derude, fordi du kan få noget ny kreativitet, fordi der er visse tilstande, følelsesmæssige tilstande, kærlighed og compassion, som ligesom lettere kan få fat i dig, hvis de kan få lov til at stryge din kind eller ule dit hår, får jeg at vide. Ja, eller rive. Måske har du været ude, og du har fået sådan en rift her ved øjet, jeg får ligesom sådan en rift ved øjet, der svir lidt, eller sådan, ikke? Det er dine spirit guides, som lige vil vække dig lidt op. Ja, der er i din situation, er der nemlig 10 bærer, som er denne her, ikke bare wish fulfillment, men ligesom toppen af poppen, alt hvad der foregår sådan følelsesmæssigt i hvert fald, så er det en fuldstændig tilfredsstillelse følelsesmæssigt. Hvor at netop, ja, tingene kommer bare ned til dig, de daler bare lige så stille ned til dig, som kys fra himlen, altså du oplever den her opfyldthed af følelsesmæssig lykke og glæde. Som om at alt tidligere sorg og hårde skaller og afmagt, ja, skaller af. Som sådan noget skæl, og som altså sådan også det der hamskifte. Du pudser dine fjer, du bliver let. Ja. Og hvis du ikke, altså hvis du ikke føler, at det er nu, så vil jeg bare fortælle dig, at det er det lige om lidt. Fordi det her, det er temperance, det er tålmodighed jo, altså det er jo at gøre op med, at gøre op med solisten på en eller anden måde, eller altså at blande de her to væsker, det er alkemi, så det er ligesom at blande, og evighedstegnet er der igen, så det er det der med at blande de her to væsker, at have tillid til, og tiltro til, og tålmodighed med, og det er jo altså, det er din force lige i øjeblikket, The Empress er super tålmodig, netop bare attracter og venter, ikke ud at handle, men venter og tiltrækker, så det er den, du står i lige nu, det situationen kræver en eller anden form for tålmod. Igen også, 9 stave er også en venten, bilen er gået i stå, den skal lige, altså man skal lige sådan, investere lidt i det tomrum. Og det er en gave, det er en par indpakket gave, du har fået, for måske netop at give slip på alt det der et øjeblik, og så gå ud i naturen, hvis det giver mening for dig, Tyr. Skriv endelig til mig, jeg elsker at få feedback. Så din spirit guide har det her fulfillment of wishes. De har the devil, som jo er også et jordtegn, som er stenbukken. Her er der nogle bedsteforældre, der står og kigger med over skulderen, når en sidder og skriver.
Det her, det er jo en queer, altså hun er der i en eller anden form for nonneklosterorden, og alligevel så har denne her person i hvert fald noget ret maskulin tøj på i forhold til, hvad de andre har her i dækket. Så det er ligesom om, at Spirit Guide siger til dig, Tyr, lige nu, at fordi du har brug for at høre det, at vi elsker dig, der er ikke noget af din queerness, der skræmmer os, eller gør os vrede eller kede af det. Nærmest tværtimod, så er vi utrolig stolte og lykkelige af dig, og den vej, du har valgt i dit liv lige nu, Tyr, det er noget, der forløser utrolig mange af os andre, for jeg at vide. Så der er denne her, endelig er der en, der har modet altså til at stå op for, hvem man er, og tale åbent om det, rette henvendelse og hvile i sig selv og sin egen styrke, initiere sig selv og sin egen transformation ind i den sande version af, hvem du er. De står super meget omkring dig. Undskyld, jeg skal lige have, jeg troede den gik ned, men jeg skal lige have noget strøm på.